Programmet sponsoreres af Becker og Elifsen. Fremtiden er godt. Goddag og velkommen. Vi er rykket ud i det fantastiske vejr herude. Men i dag, og kun i dag, kan du vinde 1000 kroner. Hvis du ringer ind på nummeret fra neden, kan du ringe ind og vinde 1000 kroner. I dag skal vi gætte navnet. Det starter med M og slutter på DX. Som vi kan se her, er der en masse bogstaver, som du skal gætte dig frem til. Og du kan se, det kan være fra kryds og tværs og skråt, og det kan også være sådan her og sådan her. Det kan være meget, det er meget kompliceret, fordi du vinder jo 1000 kroner, hvis du gætter navnet. Nu starter uret. Det er så nu, I kan ringe ind for at finde navnet. Vi venter spændt. Husk nu, I kan ringe ind på nummeret 61 40 85 og 61. Ja, goddag. Hallo? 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 Det er Michael. Og det er Michael. Ej, det er det svært ikke. Nå. Ja, hvad siger du? Hvad er dit bud? Det er Mikkel. Nej, det er ikke Mikkel. Nå, nej. Det er fandme så godt. Nej. Er det godt? Hej. Goddag. Jeg tror, det er Mikkel. Stadigvæk ikke Mikkel. Nå. Nej. Hallo? Hvad har du sige? Jeg tror, det er Malfred. Om det er Malfred? Nej, det tror jeg ikke, det er. Jamen, det hedder min søn. Nej. Nej, hvorfor er det din søn? Er det ikke et tungt, men det er det? Nej. Nej. Nå, nu er tiden så gået. Nu går vi videre til 2000 kroner. I sad rigtig ringe ind på. Skal vi skifte nummer? 91 52 31 62. Jeg tror, det er Myllingen. Nej, det er ikke Myllingen. Nej, man. Nej. Så meget, de kan komme frem. Ringer. Fem. Ja. Jeg har lavet det i Gudrun. Jeg tror, det er Elif. De starter ikke med E. De starter med M. Ja. Er det ikke Elif? Ja. Ej, det er ikke så godt. Det er Bæk og Elifsen, der sponsorerer det, så er det ikke derfor. Ja, det skal du tro. Nej, nej. Vel. Hallo? Det er ikke Mali. Nej. Det må du også finde dig i. Så kan du spille løs. Ja, vel? Well. Nå, der var ikke nogen, der kunne gætte det skide navn. Det var Malfred, tror jeg ikke. Og tak for pengene på min konto. Nu skal vi se at gætte bynavne. Hvor mange? 8 bogstaver er
bynavnet på. Og I skal bare ringe ind og gætte. Ja, hallo. Ej, undskyld, jeg vil lige så tage den her. Hallo? Ja, det er det. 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 Nej, det er ikke København. Ja. Nej, det vil være det for mig. Nej, ja, nej. Man ringer en anden gang. Er det Karsten? Ja, det er måske ventetiden, jeg har... Jeg har kastet hjemme over mig. Hvordan går det med din hund? Ja? Ej, undskyld, det er forkert nummer. Nej, det er forkert nummer. Jamen, det er i orden. Nå vel igen. Er det Viborg? Er det Viborg? Ja. Nej, det er ikke Viborg. Så lige efter det. Viborg er altså ikke gode bogstaver. Gå lige hjem og... Jeg hader dig hele mit liv. Spasser. Ja, farvel. Nå. Goddag. Kan jeg løbe sig? Jeg behøver ikke at vide, hvad dit navn er. Hvad siger du? Hvad tror du der? Hallo? Nej, det er ikke København. Det er allerede sagt en gang. Hvad siger du? Ja. Så i stedet for bare at slå over, så prøv at blive med kanalen. Altså. Om du må hvad? Ja. Er det godt? Nej, jeg kan ikke snakke med dig nu. Undskyld mig! Yeah.